I klar til det her? Ja! Det bliver ikke ret meget større. Den ene er uddannet klarinettist fra det jyske musikkonservatorium. Jo, han er. Den anden droppede ud af gymnasiet. De mødte hinanden i Danmarks Radio. Sidste år der opfandt de for Radio 24/7 en figur, der er blevet en vaskeægte dansk superstjerne. Hun hedder Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Ja, men det er to... Jeg ser ikke satire mere. Åh, hvorfor ikke? Jeg synes ikke, det er godt nok. Er det rigtigt? Jeg synes, det er når man begynder at lave den slags selv, ikke så? Mm. Så bliver man pludselig, altså, bevidst om, hvor lejende let det er, ikke? Ja. Og hvor mange andre, der er så dårlige til det. Her kommer det, mine damer og herrer, Frederik Silius og Rasmus Bruun! Ja. Ja, nu spørger jeg bare, ikke også, er tweet, er det meget en ting på Radio 24/7? Nej, vi har bare kun to forskellige jakker, tror jeg. Ja. Er det det? Ja. Vi har en begrænset garderobe. Alright. Det er, hvad budgettet rækker til endnu. Vi har ikke tjent så mange penge endnu. Kan man sige. Vi skal begge to på folkemødet. Ja. Og der kan man virkelig høve nogle penge ind. Ja, hvis skal Kirsten Birgit over være... Vi havde vi skulle have lavet sådan en debat med Thyra Frank om sundhed. Ja. Og Kirsten Birgit og Thyra Frank, den faldt desværre igen. Gjorde den det? Ja. Hold. Honoraret var faktisk ikke stort nok. Det var det der. Ja. Og det er rigtigt. Så det er, man kan sige, der er, fordi der er jo i den danske mediebranche nu, der er Thyra Frank. Mm. Der er Anne-Marie Helgaard og Kirsten Birgit, ikke? Det er der, vi er, ikke? Ja, der er flere, men altså jo, de er der også. Frederik, hvem er Rasmus? Rasmus? Hvem Rasmus er? Ja, Rasmus er en mand, som jeg mødte, da jeg var satiretalent herude, som lavede, hvad det hedder, radio på B3. Og nu er han min kompagnon. Vi laver alt sammen. Vi går, hvad det hedder, nogle gange i torvehallerne sammen, og vi er også nogle gange i biffen sammen. Ja. Og så laver vi radio sammen. Det er det vilde satirikerliv. Det er, når man skal ud og møde virkeligheden, så går I torvehallerne, Frederik. Torvehallerne og biffen. Hvilke styrker har Frederik Silius? Du spurgte jo ikke, hvilke styrker Rasmus havde. Nej, det ved jeg godt. Du må lige tage mine styrker først. Ja, jeg vil godt lige have lov til at sige, hvad Rasmus' styrker er. Jeg laver to typer interviews. Hvis der er politikere, stiller I det samme interview 20 gange til samme spørgsmål. Og hvis der ikke er politikere, så præger jeg som egentlig. Hvad er Frederiks styrke? Frederiks styrke ubetinget er jo, at han er så forfærdelig intelligent, som jeg er. Og han kan huske alt. I hvert fald i op til 8 dage, så ryger det. Så ryger det ud. All right. Ja. Men det er en ret stor styrke, vil jeg sige. Og hvor kom Kirsten Birgit fra? Kirsten Birgit blev opfundet, fordi Mads Brygger insisterede på, at jeg skulle spille en kvinde i radioen. Ja. Mads Brygger, som er programchef på Radio 24/7, og han tænker, at hvis man laver radio, så skal man i drag. Ja, altså han sagde, at du skal være en kvinde. Og så sagde jeg i 2 uger, tror jeg, det ville jeg ikke. Jeg gad simpelthen ikke at sidde og spille en kvinde hver dag i radioen. Nej. Men altså, man siger ikke nej til Mads Brygger. Så Kirsten Birgit du spurgte, hvor hun kom fra. Her kommer ideen. Hvem er hun? Hvilke holdninger har hun? Hvad er hendes baggrund? Hvad er hendes historie? Jamen, det er nok... ja, det er jo svært at sige, for det opstår lidt hen ad vejen. Men altså, hvor meget vidste I om hende den første gang, I gik på? Ikke rigtig noget. Ja, hun var over 60 og en kvindelig journalist. Ja, altså, hun, vi forsøgte jo på en eller anden måde at skabe en arketype på den her danske kvindelige journalist, som vi jo har arketyper af. Ikke? Ja. Altså, der er Ulla Terkelsen, der er Mette Fugl, der er Judith Skriver, der er Dorte Krogsgaard, der er alle mulige forskellige danske kvindelige journalister. Og de, dem, sådan en vil vi gerne lave. Hvorfor? Fordi at de har en enorm status i dansk medieliv. Altså, man lytter, når Ulla taler, uanset hvad hun siger. Ja. Ja. Hvilke holdninger har hun, Rasmus, når hun kigger på verden, og Kirsten Birgit kigger ud på verden? Hvad ser hun så? Jamen altså, så ser hun den vestlige verdens forfald. Ja. For alting var bedre. Hvornår mener Kirsten Birgit, at alting ligesom var optimalt? Før i tiden. Ja. Ja. Det, jeg tror, det er ligegyldigt, hvornår. Det er før det. Ja. Og er det ligesom det, der kendetegner hende lidt, at for hende er der ikke rigtig nogen forskel på, om det var sidste år, eller for 20 år siden, eller for 40 år siden? Det er ligesom, alt historie ligesom er kumuleret op i hende i en vis forstand, ikke? Ja, altså det tror jeg, det vil hun kalde sådan vestlig dannethed, ikke? Jo. Ja. Og det er hun meget stolt af. Altså på nogle måder er hun meget dannet, på andre måder er hun ikke så dannet i det. Hvor er hun ikke så dannet? Nej, men der er jo noget, hun slet ikke ved noget om. Ja. Altså der er mange ting. Lige som... det, som Frederik ikke ved noget ja, om. Ja, det ved hun heller ikke noget om. Nej. Det falder meget sammenfaldende. Og er hun elitær? Helt vildt. Ja. Ja. Er hun lige så klog, som hun tror? Ah,
Kirsten Birgit er klogere end hun tror, tror jeg faktisk. Altså, Kirsten Birgit er også på mange måder et Frankensteins monster af alle dem, som vi møder inde på 24/7, som har sådan nogle særlige kompetenceområder. Vi møder mange på gangen, og vi skal lige være opmærksom på, at nu er der en eller anden overvågningssatellit, som er på vej op, og så siger, kan du lige sætte mig ind i det? Brug 10 minutter på at sætte mig ind i det, og så mener Kirsten Birgit det. Alright. Så hun opsuger simpelthen. Ja, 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 hun er en svamp. Og hun har jo en partner. Hvad er han, Rasmus? Jamen, han er alt det, der er galt med verden. Ja. Tillykke med den rolle. Ja, tak. Ja. Han repræsenterer hvad? Han repræsenterer den politiske korrekthed og det historieløse og... Skvattede. Skvattede, den skvattede moderne mand. Og hvor meget af ham er der i dig? Der er faktisk meget lidt af Rasmus Brun i dig. Rasmus er markant den, der spiller mest, når vi sender. Der spiller mest? Ja. Du er meget... Jeg ligger tættere på Kirsten Birgit. Jeg er jo ikke nogen historieprofessor, vil jeg sige. Nej. Altså, historien har jeg måske ikke lige helt styr på, men altså, mine holdninger ligger jo egentlig tættere op af Kirsten, som Frederik jo også gør, ikke? Jo. Så nej, ja, det er alt det, jeg hader. Det er det, jeg spiller der. Alright, tænker jeg. Nu skal jeg hjælpe os en gang. Kom over på gulvet foran. Ja. Ja. Fordi, nu skal vi finde ud af, hvor ens I tænker. Sagen er jo den, I møder ind om morgenen, Rasmus, klokken mad. Jamen, vi startede med at møde klokken 6, men nu har vi fået nogen til at hjælpe os med at skrive, så nu møder vi klokken 8. Nu har I fået nogen på, så nu møder I klokken 8. Ja. Det er de vilkår, I har forhandlet jer til på 24/7. Det er en præmie, man får på 24/7, hvis man bliver den største stjerne på stationen, så får man lov til at møde klokken 8. Vi skal finde ud af, hvor ens I tænker. Her står der et stopur, det var det nyeste, vi kunne finde. Hvad hedder det, i kælderen? Og med øjeblik giver jeg et minut. Vi skal høre, om I alene ved spor, ikke ved navne, ikke ved e-navne, altså stednavne, partinavne osv., kan beskrive for hinanden de figurer, de kendtiser, kendte, berømte, markante danskere, I ser på de to fotografier. Vi skal se, hvor ens I tænker. Hvis I går i stå, kan I sige pas, så går I videre til det næste billede, og så får vi se til slut, hvor mange I har været i stand til at gætte. Sagde du, vi måtte ikke bruge e-navne, eller vi skulle kun bruge e-navne? Ingen e-navne, ingen partinavne, ikke nogen stednavne, ikke nogen... Så bliver det for let. Ikke nogen fornavne, ikke nogen efternavne. Okay. Hvor burde vi bruge sætninger? Du må godt konstruere en sætning. Sætninger, ja. Okay. Er I klar? Ja. Skal vi prøve? Jeg tror, at Frederik starter. Okay. Er I klar, Frederik? Ja. All right. Sæt i gang. Vandtårnet i Sorø. Det kan alle lave. Ej, det kan alle. Ja, hvad hedder han? Paul? Nej, jeg bruger kun 3 farver. Jamen, jeg ved godt, hvem det er. Per Noldi? Ja. Ja! Så er det dig. Nej, det er mig. Det er den mest skvattede politiker i landet. Ulla Tørnæs? Han er han har en meget flot post. Det var Christian Jensen. Ja. Danmarks største løgnhals. Det er Carl Holst. Ja. Hun har været kæreste med Trolex. Sofie Løde. Bruger mange penge på en skåndert. Bare brug, hvis det er kritik, så er det en hets. Det er Morten Messerschmidt. Ja. Danmarks sjoveste politiker. Det er Thyre Frank. Hoved som fodbold. Det er Martin Henriksen? Nej. 3 i madråd. Dan Jørgensen, selvfølgelig. Ja. Jamen... Jeg kan godt sige pas. Hun er jo en af de største. Thyre Frank? Nej. Hun er den, der mentalt fylder mest inde på Christiansborg. Pia Kærsgaard? Ja. SS-person? Hvad siger du? SS-person. Ja, Søren Espersen? Ja. Lille Bøsse-Karl. Det er Esben Lunde Larsen. Nej, den anden. Den anden. Uffe Elbæk. Hvad? Uffe Elbæk. Nej, heller ikke ham. Det er... Pas! Nej, der er... Nå, okay. Konservativ Bøsse-Karl. Konservativ Bøsse-Karl. Nå, det er Søren Pappa-Pappa-Babe-Poulsen. Ja. Jamen, det er jo ham, der styrer hele showet. Eller i hvert fald i mindretalsregeringen. Hvad kan du skal komme med en? Nå, det er mig. Er det mig? Ham, der styrer helt? Det er Christian Thulesen Dahl. Nej. Ja, den anden. Ham, der formelt styrer. Hvad? Ham, der rent formelt styrer det hele. Og Lars Løkke? Ja. Okay. Android chefredaktør. Tidligere chefredaktør. Bo Lidegaard? Ja. Ja, altså, det er jo den sadomasochistiske, som står for internering af... Inger Støjberg. Ja. Manio-depressiv. Bertel Haarder. Ja. Danmarks dummeste politiker. Ulla Tørnæs. Det er for dårligt! Det... Hvad hedder han? Poulsgaard. Nej, den anden. Ham, som man taler om. Nå ja,
Kom nu. Ja, men den er der. Jeg tænkte sgu da Christian Poulsgaard. Nej. Christian Thulesen Dahl. Ja, selvfølgelig. Ja, okay. Det er Dong. Nej. Bjarne Køller. Nej, den anden Dong. Eller er det her skat? Nej, det er det ikke. Det er Danske Bank. Hvad? Pas. Okay. Jeg står her. Ja, det er Ulla Terkelsen. Ja. Det er ham, der ikke er så god til at forstå satire, men elsker satire. Morten Løkkegaard? Ja. Feministisk medlem af... Jeg elsker min blå cykel. Henrik Marstall? Ja. Og den sidste? Han er enøjet. Og det er Søren Pind. Ja. All right! Frisur! Ja, okay. Nu siger jeg bare noget, ikke? Jeg skulle have haft frisur, det er godt klart. Der kunne du også have har I overvejet, at vi bruger lidt? Ja. Nej, hold op, hvad? Har I overvejet, at vi bruger lidt for meget tid sammen? Nej, egentlig ikke. Jeg sidder meget hvordan er man i stand til, hvis man ved en lille bit smule om den her mediebranche, Rasmus Bro, så vil man sige, at det er et land, hvor det er svært at lave satire. Ja. Det er et land, hvor det er svært at lave 5 minutter satire, 10 minutter satire, 15 minutter satire. Hvor meget laver I om ugen? Jamen, vi laver 5 timer, plus det løse. Hvordan i himlens navn kan de lade sig gøre? Jamen, det ved jeg. Jeg aner det ikke. Vi prøvede jo også at tale Mads Brygger og Michael Berthelsen fra det, da de sagde, vi skulle lave det. Hvad sagde de så? Så sagde de, kan I ikke lave noget politisk satire en time om dagen, hver dag? Ja, for at opfylde den public service-kontrakt som 24. Ja, så sagde vi... Ja, hellere... vi er langt over nu. Ja. Vi er langt over den public service-kontrakt. Så sagde vi, vi vil hellere lave sådan et detektivprogram. Ja. Nej, det er så lidt for betræk. Det kan ikke lave noget, som DR ikke vil kunne sende. Ja. Så sagde vi, så lad os følge nyhedsstrømmen på politikernes Facebook-profiler. Ja, det er med. Da du læste til Klarinettist, ja. Hvor mange timer øvede du dig om ugen? Da jeg var herhjemme i det sådan socialdemokratiske uddannelsessystem, der øvede jeg mig næsten aldrig. Men så kom jeg ind på et konservatorium i USA, hvor pipen har en anden lyd. Så øvede jeg mig meget. Der øvede jeg måske 5 timer om dagen. Så. 5 timer om dagen? Ja, så det var okay. Så nåede jeg ligesom næsten at blive sådan klarinettens Kenneth Carlsen. Hvad vil de sige? Du ved, sådan en, som godt kan spille, men ikke vildt godt. Nej. Ja. Ja. Og så tænkte du, jeg skal ikke være... Nej, ja, det var overhovedet ikke sådan, at jeg valgte... Altså, jeg tænkte ikke meget bevidst over, at jeg skulle ind og lave satire. Ja, der var en mulighed for at komme ind på DR og lave satire, så søgte jeg. Hvad er der noget, I har ramt her? Fordi hvis man havde sagt til jer, før I lavede det her, da I var her i huset andre steder, hvis man havde sagt til jer, at I skal lave 5 timer om ugen, så tror jeg, I havde sagt, hvad jeg sagde før. Det kan ikke lade sig gøre. Vel? Mm. Hvad er det, I har ramt? Er det jer, der kan noget? Er det Kirsten Birgit, der kan noget? Ja, det er i høj grad også et spørgsmål om at finde den rigtige form, vil jeg sige. Altså, fordi vi har en form, som alternerer mellem at være på, altså når vi sender nyheder, og så har vi en form, og når nyhederne så er slut, så ved Kirsten Birgit og Rasmus egentlig ikke, at de er i radioen. Nej. Altså, så der kan de tale med sig selv, ikke? Der kan Kirsten Birgit fortælle, at hun har været der, da Dirk døde, ikke? Jo. Altså at sige, at hun stod, da hun var ude og lave en reportage, ikke? Og så kommer Dirk jo ind, han har lavet den der Kim Larsen. Parodi, som jo egentlig ikke er særlig god, men den fanger... Kims forfængelighed, ikke? Hvor meget ting er den der? Går han ud og skifter om, faktisk. Og så siger han til scenemesteren, pløk. Jeg skal lige op for lyset. Fordi, jeg skal lige være så Kirsten kigger ind, og så siger hun, men der er masser af lys inde på scenen. Ikke? Jeg tror ikke. Så var det Dirk. Det er Dirk, så har det lyst til at være god. Hvor stor en karriere skal Kirsten Birgit have? Er det sådan, at I sidder i hendes management nu? Er det sådan, at I sidder og tænker, hun skal på folkemødet med Thyre Frank, hvis ellers honoraret er højt nok, hun skal have en film, hun skal have et tv-show? Er det sådan, I tænker? Jamen, vi kan jo ikke arbejde lige så meget, som du kan. Altså, du er jo... 5 timer om ugen. Var inddykket sig til. Jamen, du arbejder jo meget. Du drikker ikke. Du drikker ikke. Det er jo... Det skal du tænke på. Altså, det giver et enormt overskud, og ikke drikke. Hvis I holder op med at drikke, ja. Så meget som I så åbenbart gør. Nej, vi har det ikke, yes. Vi er enormt dårlige forretningsmænd. Altså, hvis du vidste, hvor lidt vi har fået ud af det her økonomisk. Ja. Det er altså... Det er hovedrystende. Ja. Det er det. Altså, vi 20% til Goldman Sachs, så tror jeg virkelig, vi kunne altså få noget ud af det her. Okay. Vi er i gang med at sælge nogle t-shirts nu og sådan noget, men det er sådan, vi overgår det ikke. Altså, det er næste gang kommer I forbi snart igen? Her? Ja.
Ja, ja, kan vi godt. Så starter vi med at lave en forretningsplan. Ja, der siger, meget gerne. Ved du noget om forretninger? Alt. I rykker en plads. I går ingen sted, mine damer og herrer. Frederik Cilius Rasmus Bruun. Aftens næste gæst blev uddannet socialpædagog i 1982, og senere blev han journalist. I 80'erne var han initiativtagerne til det, der hed Frontløberne og Kærespiloterne i Aarhus. Det grundlag han, og dengang ville han ændre verden. Det var han stadigvæk. I 2011 kom han i Folketinget. Han blev kulturminister. Først forlod han ministerposten, så forlod han sit parti, Det Radikale Venstre, og så dannede han Alternativet, der i dag, et år og to måneder senere, efter at være blevet opstillingsberettiget, står til 12 mandater, hvis der var valg nu. Her kommer mine damer her, Uffe Elbæk. Elbæk! Nu skal jeg høre, Frederik Cilius, I har jo kaldt Alternativet en gave til satiren. Ja. Hvad mener I med det? Nå, men altså, det er jo, man kan forvente hvad som helst fra Alternativet. Ja. Og det er, altså, også i den her uge har det jo også været gaven. Prøv også i den her uge har jo været gaven, der giver, ikke? Altså, det der med at sætte tal på, som ikke rigtig er tal, men er lidt et tal. Er der et tidspunkt, hvor I tænker, nu kan hvornår bliver I sidst, og hvornår overrasket? Jeg er altså meget uenig i det der. Ja. Fordi problemet er, at Alternativet holder ofte fri, så det er meget svært at få fat på. Nå, ja, det er meget tidligt på ferie, så der kommer slet ikke så meget godt, som vi havde håbet på. Nej. Er det rigtigt? Men hvornår er I sidst blevet overrasket over noget, der er kommet fra Alternativet, Frederik? Nej, men vi bliver ikke overrasket mere. Altså, jeg vil sige, vores største problem med programmet er faktisk, at vi ikke bliver så overrasket mere. Altså, når man har lavet det et år, så er der næsten ikke nogen grænser for, hvad man kan være vidne til. Altså, Uffe Elbæk, så skal vi jo høre, fordi er det sådan?